Arbejder her fra Teams Forsum. I dag har jeg valgt, at jeg vil lave en lille squad builder, da der er nogen af jer, der har bedt om at se mit squad, som det hedder. Jeg spiller 3-5-2, fordi jeg synes, det er en rigtig god funktion, hvor man er rigtig stærk offensivt, og man har en offensiv med 2 angriber. Men man er også rigtig stærk defensivt. Man har sådan 3 centralbacks, og de 2 defensive trækker ned og hjælper, som på et tidspunkt har faktisk 5 forsvar. Men den første spiller, som jeg har valgt på mål, det er som næsten redder alt med. Altså hver gang jeg laver et engelsk hold, så skal han der på. Han er sindssygt god. Altså Peter Cech. Han kan redde alt. Den første centralbakke, det er Kompany, som spiller for Manchester City. Han er skidegod i forsvar, skidegod i heading og skidegod. Den der jeg altid skal spille til venstre for ham, det er Johan Kabul fra Spurs. Han er også rigtig hurtig. Han er 77 pace, og det er altså rigtig hurtigt for en central bak. Og den sidste jeg valgte, det er en, som jeg mener er rigtig underrated i forhold til, hvor godt han rent faktisk spiller i. Han er ikke engang shiny, han er kun 79. Og han stopper egentlig næsten alle. Han er 78 pace, det er David Luiz fra Chelsea. Og den første centrale defensive midt, det er Yaya Toure. Man arbejder som en hest i både angreb og forsvar, og har nogle rimelig dejlige langskud. Den anden jeg valgte, det er Maroon Fellaini. Ham med langgarn, eller storgarn, eller hvad man kalder det. Han kan virkelig hit alting ind. Lige snart han går op for at hit, så hitter han det ind lige meget hvad. Og den næste, jeg har valgt på venstre midt, det er 5-stjernede dribler Nani fra Manchester United. Med 87 pace. Og 89 i dribling, 80 i skud, 81 i afleveringer. Dejligt. Min højre midt, det er også en 5-stjernede dribler, som spiller for Newcastle. Det er Ben Arfa, eller Hatim Ben Arfa. 86 dribling, 83 pace med 5-star dribler. Min offensive midt, det er en, jeg er rigtig glad for. Han er så utrolig OP, det er helt sindssygt. Jeg har jo næsten som udskifter, men så har jeg Inform Adel Trapt. Altså, wow, der er mange gode ting, man kan sige om ham her. 82 i pace, 80 i skud, 87 i dribling, 5-stjernen svag fod, 5-stjernen dribler. Da. På mine højre angriber, der har jeg Hernandez, egentlig mest på grund af, at han er så hurtig, som han er. Han er 90 i pace. Og til at lægge ved siden af ham, der har jeg mine yndlingsangriber, Sergio Aguero. Han har 88 i hurtighed, 84 i skud, 91 i dribling. Han er 4-stjernen svag fod og 4-stjernen finder. Så han er god til at lave en lille baghælen, hvad man end kalder den. Jamen, på udskiftningen, der har jeg egentlig set de fleste. Så det jeg tænker mig at gøre, det er egentlig bare lige, at jeg skal spille nogle kampe og vise jer, hvor godt det hold her det egentlig er. Fordi det er et virkelig godt hold, som man kan vinde rigtig mange kampe med.